Jeg hedder Erling Pedersen, og jeg er 68 år, og jeg har raceture som hobby. Jeg går jævnligt forbi dernede, fordi at, der er jo en flisegang lige ved siden af, og så er det meget nærliggende at kigge ind til duerne, når jeg går forbi. Hvis man har været heldig og avle nogle gode duer, så er det jo egentlig det, man får fortjeneste for, når man så har dem på en udstilling om efteråret. Hvis du er på en udstilling, så vinder du måske en vandrepokal eller 1.500 kroner, eller hvad ved jeg. Det, der kører meget på, det er faktisk æren. Jeg har stort set haft interessen altid fra min barndom, men jeg startede med at have mine egne brevduer i 1967. Men for mig, der er det at have dem i dagligdagen, der betyder mest. Så gør jeg det, at jeg giver duerne badevand med lidt salt i, altså noget badesalt. Og det gør jeg blandt andet, fordi at duerne er vældig glade for at komme til at pjaske i det her vand, og så er det også med til at holde fjerne i orden. Jeg vil gerne have duer så lang tid, at det er godt for mig og min familie.